Hej alle sammen og velkommen til den her short. I dag vil jeg lave 4 shoutouts til 4 YouTubere, jeg rigtig godt kan lide. Jeg må lige undskylde, jeg ser så træt ud. Jeg er lige stået op, det er også derfor jeg så med morgenkop på. Men ja, lad os komme videre til shoutoutsene. Okay, så jeg vil gerne give et shoutout til Tilde Sofie. Tilde Sofie, hvis du ser det her. Du er rigtig sej. Jeg elsker dine videoer. Jeg har faktisk sagt det i en video før. Og jeg elsker bare, du er så sej. Og jeg elsker din stil. Du er også virkelig pæn. Næste shoutout går faktisk til min veninde Charlie Bilde. Det hedder hendes kanal i hvert fald. Hun er virkelig sød og seriøst. Jeg elsker din stil, Charlie, hvis du ser det her lige nu. Jeg elsker dig, og jeg er så glad for, at du er min ven. Næste shoutout går til en af mine yndlings-youtubere. Jeg ved ikke, om I kender hende, men hun hedder Malle Remer. Malle, jeg elsker dine videoer. Du er sygt sej, og du er bare en stjerne. Jeg kan godt forstå, hvorfor næsten alle godt kan lide dig. Du gør mig bare, når jeg er i dårligt humør, gør du mig bare glad. Og når jeg har det dårligt med mig selv, gør du mig også bare glad. Næste shoutout. Mit næste shoutout går til Anna Brunel. Ja, I hørte rigtigt, Anna Brunel. Mester i mågeskrig. Anna Brunel, hvis du ser det her lige nu, du er så sej, og jeg har lært at lave mågeskrig på grund af dig, og det er jeg faktisk rigtig glad for. Ikke fordi det er så nødvendigt at skulle kunne, men ja. Det var egentlig bare det for den her video. Ja. Jeg elsker alle de 4 YouTubere, jeg lige har sagt. I nogle af mine yndlings-YouTubere. Og jeg håber, I kunne blive lidt inspireret til nogle, I måske skal begynde at se. Ja. Husk at like og subscribe, og jeg håber, I får en god dag. Jeg laver en lille haul senere, en lille fisketårstur, fordi jeg skal på fisketur med min anden ven. Hun er så ikke YouTuber, jeg ved ikke, om jeg må nævne hende. Det kan være, hun kommer med, det kan være, hun ikke gør. Men i hvert fald, jeg elsker jer. Hej hej! Bye!